Vi skal ud og teste vores app og nogle af de nye funktionaliteter, som vi lancerer her i Europa. Appen hedder ForeFlight, og ForeFlight det er en app til piloter, der gør det nemt at planlægge og giver piloterne bedre sikkerhed og overblik, når de flyver. Og vi leverer så en del af softwaren i appen og laver en API, som appen kan tilgå. Da jeg skulle skrive speciale, så skulle jeg selvfølgelig have et rigtig godt emne. Og så havde jeg mulighed for at skrive i samarbejde med virksomheden. Og det synes jeg var en rigtig fed mulighed for at inkorporere noget praktisk i mit speciale. Og på den baggrund blev jeg så ansat her i sommer. Wolfgang er vores salgs- og supportchef her i Europa. Wolfgang er fra Tyskland, og vi lancerer vores app her i Europa til sommer. Det er fedt at arbejde for et firma, hvor vi udvikler vores eget produkt. Vi er et ungt team. Jeg tror, at gennemsnitsalderen hos os er 27 år. Ja. Ja, så er der ikke sådan langt fra tanke til handling. Altså, vi får hurtigt noget kode igennem og får relativt hurtigt tingene ud til kunderne. Og på den måde er vi sådan meget in touch med, hvad der foregår. Vi har kontorer i USA, som man kan komme over og besøge hvert år. Så omkring jul, så rejser vi alle sammen til USA i en uges tid. Så samles vi alle udviklerne i virksomheden, og så sidder vi en uge og koder på nogle spændende nye projekter. Hvis du har lyst til at arbejde i et firma, hvor at du får lov til at arbejde med nogle spændende problemer, så er du måske ny medarbejder her hos Aviation Cloud.